Han er en ganske korrekt opbygget maskulin han, med en særdeles god almen fasthed. Han har et herligt udtryksfuldt hoved, han er temperamentsfuld og livlig at se på, og han besnærer mig på den måde, men han når ikke helt de andre i sit bevægelsesforløb, og det gør, at han går på den plads her i dag. Det er muligvis et træningsspørgsmål. Det bliver spændende at følge også ham fremover. Tillykke med ham. Efterfølgende. Katalog nummer 215. Også her en rigtig ædel, typefuld han.